Hey, jeg skal lære et trick, der hedder The Jumping Jacks. Og det trick, det var ikke rigtig let. Først vil jeg lige demonstrere, og så viser jeg det. Se, vi har 4 jacks. Ja. Men de er ikke helt almindelige. De kan hoppe fra sted til sted i bunken. Der. Og endnu en. Og så nu lægger vi en ind her i bunken. Lægger den sidste ind. Så gør vi sådan her. Kommer der en knægt frem igen. Jeg ruller lige ud, hvis jeg kan finde den. Han har gjort den. Der. Så tænker I, fuck man, ham kærmanden, han kan sgu noget med kort. Ja, nej, det kan jeg ikke. Det er simpelthen bare fuck det hele. Det I gør, det er simpelthen, at I tager de 4 knægte her, og så hvilket som helst andet kort, og lægger ovenpå. Så når I skal vise de 4 knægte, så har I dem i hånden, og I skal være meget forsigtige, så I kun viser de 4 knægte, og så den sidste knægt ligger sammen med det andet kort, helt tyk, så man kun kan se, at der er 4 knægte. Folder den sammen og lægger oven på bunken. Så det første kort ligger ud til højre, men det er slet ikke en knægt. Det er bare helt almindeligt kort. Så er de ligger tilbage med en knægt øverst oppe. Så tager I knægten og lægger nedenunder bunken. Så en knægt ovenpå, lægger ned. Lægger man en ovenpå, hvor der ikke er nogen, men til gengæld er der en knægt nede. Den er. Sådan bliver det sådan set bare ved. Laver en indenunder. Faktisk kan man variere det, hvis man bare vil gøre det hele vejen igennem, ikke? Men ellers kan man gøre det, at man tager bunken, deler den i en halv, lægger en med upside down, det vil sige hovedet opad i bunken. Så der er simpelthen er kort. Sådan der. Det samme sted, hvor man har lagt den, lægger man så den, som der ikke er en knægt, ind i bunken, uden de ser, hvad for en kort der er. Banker ovenpå, og så er det, der ligger en knægt øverst. Spørg lige, hvor den sidste er. Det besvarer du med at gøre sådan her. Den er lige her. Det var så The Jumping Jacks. Tak for det.